Det gjorde så ondt. Hvorfor gjorde du det? Ah! Halløj! Se, jeg springer! Pladask! Der er lagt ned. Grøn sten. Jeg elsker virkelig grøn sten. Han blev stukket af grøn sten. Dø af grøn sten. Grøn sten. Se hvor langt jeg kan dykke. Jeg kan holde vejret. Ja. Han døde af grøn sten. Hjælp mig. Grøn sten. Grøn sten. Det går ondt. Den grønne sten går ondt. Jeg er mega vild til at flyve. Se mig lige. Jeg er en lille dreng, og jeg tænker på pædofiler. Så svøm dog, mand. Jeg kan næsten svømme. Jeg er så stolt af mig selv. Hej. Hej. Halløj. Se. Mor, se. Der er en mand, der skal tørres. Virkelig, må jeg se? Ja, han skal tørres. Han skal tørres. Rigtig hårdt. Jeg må hellere skynde mig ned og tørre ham. Jeg skal tørres. Grøn sten. Grøn sten. Jeg skal tørres. Jeg skal tørres. Jeg skal have grøn sten ud af mig. Det skal tørres væk. Jeg skal ned og tørre ham. Jeg skynder mig. Åbn lige. Nej, du må ikke gå. Hopsedasse. Du kan ikke gøre noget ved det. Kom tilbage. Kom tilbage. Tilbage. Grøn sten. Den grønne sten går ondt. Nu dør jeg. Desværre. Farvel. Jeg tænker på mænd. Jeg tænker på mænd. De tænker på mænd. Jeg kan hoppe. Se hvor jeg kunne hoppe. Nu kan jeg også svømme. Jeg kan bare flyve. Se hvor jeg kan. Se hvor jeg kan. Se hvor jeg kan. Mor, kig. Jeg kan flyve. Se. Fart på. Yeah, fart. Yeah. Yeah. Det er svært at... jeg ryster, når jeg får en orgasme. Vi nåede igennem, sådan. Men... Vi er i paradis. Vi er færdige. I don't care anymore. We won. Look at me. I can fly. Big.